En lykkeønskning til, Petersen, og jeg slår dem. De bedste ønsker for onkel Kai og også for Anna. Og postmester Petersen. Og så tilspørger jeg dig, Aurora Amtoft, vil du have Konrad Konradsen, som hos dig står, til din ægte mand? Vil du elske og ære ham og leve med ham i medgang og modgang, og i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer? Som ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer ad. Ja. Og så tilspørger jeg dig, Konrad Konradsen. Vil du have Aurora Amtoft, som hos dig står, til din ægte hustru? Vil du elske og ære hende og leve med hende i medgang og modgang, og i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer? Som ægte husbånd bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad. Nej! Au! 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 Goddag. Konrad Konradsen, legationssekretær. Det er blindtarmen. Bankkasserer. Bankkasserer. Madsen.
Philip André, modekreatør i korsetter. Jeg har slugt en nål. Nej. Omforladelse. Undskyld. Borgerbanken. 4,5% over 3 måneder. Undskyld. Ja. Byretsdommer Winter. Rekonvalescent efter et indgreb i nyreregionen. Elmer. Madsen. Bank. Hæmorider. Jeg tror godt, vi kan anbringe ham her. Ja. Tredje sal. Nedløbsrøret usikkert. Ser man det? Luther gamle bekendte. Må jeg ønske de her tillykke? Jo, det er jo... Tusind tak, herr dommer. Mange tak. Og undskyld, at vi sådan masser os ind. Hvordan går det med dommerens helbred? Jo tak, udmærket. Nå, så fik I endelig fat i smukke Arne. Når I to er færdige med at hygge om dommeren, kunne I måske få sparket jer sammen til at smelte væk. Selvfølgelig. Smukke. Vi er her udelukkende for din skyld. Måske vil det passe sådan. Og hvis der er andre ønsker, så bare ikke hold dig tilbage. Bare ring. Vi sidder udenfor. Lige udenfor. Og vi står aldeles til din disposition. Så du skal bare slappe af og hygge dig i hønderne. Du er i gode, faste og kærlige hænder. Og god bedring, herr dommer. Da jeg kender begge parter i sagen, må det måske være mig til at forestille vores sidst ankommende patient. Arne Herluf Jensen, 34 år, ugift, bosiddende på Vesterbro. I vennekredse smykkes han med navne som Smukke Arne, Bummelum Herluf, Dynamit Jensen. Det er et par gange forundres at træffes. Livet er sgu en stor nederdrægtighed. Futter, hvor nær de har lagt dig. Ligger du godt sådan, Futter? Ja, det gør der. Jamen, ellers så må jeg da tale med overlægen. Nej, drenge, hvem får se den, når jeg syg, far. Der er slut på. Og her, kom, du skal da også sige goddag til far. Nå, Futter. En lille blomstefar. Ikke hånd der, bedstefar. Nå, ja, blomster, det er der af. Futter, vi går. Hansen. Gud, må man nogle gange færdes. Det er blomster. Blomster. Købmand Eriksen har taget en sending hjem af nogle helt nye kiks. Var det ikke sødt af ham sådan at tænke på det? Tak skal du have til. Så lad nu være med at tage far chokolade. Og det er lige om mig. Så bare for at du tør ikke fingrene af i den fremmede herres lagen. Ja, og så i efterårsfarver, ikke? Og teenagers. Åndssvagt! Hvor skulle jeg kunne gemme noget? Se. Jasmin på vennen går jeg til armdrengen. Rosa, du er en ener. Ja, der stille. Og nej, jeg har jo sagt, at I ikke må sætte kære på fars bag. Er de gode? Men nu bare, hvad med dig, bedstefar? Nej, det går ikke. Jeg kan ikke bedømme det. Sig mig, tror du ikke, de har luret dig? Hvad mener du? Tror du ikke, de i al stilhed har kørt dig ind på gokkeafdelingen? Konradsen. Det går jo godt med helbredet, ser jeg. Ja, Konradsen. Ja, Konradsen. Jeg har taget pastoren med, så vi kan komme til ende med ceremonien. Der manglede jo ikke så meget, da de fik deres anfald. Ja, Konradsen. Kom nu frem og sig goddag til deres forlovede. Et øjeblik. Tillader de et øjeblik. De ringede, herr Konradsen.
Tarmen, frøken, tarmen. Rolig, herr Conradsen, rolig. Læg helt stille, så skal jeg kalde på den vagthavende. Et øjeblik. Må jeg bede alle besøgende om at forlade stuen? Patienten her har fået et ildbefindende. Og så pigerne. Mor, skal den præst på graven? Mor, jeg vil ikke gerne se det. Farvel, gutter, vi kommer igen i morgen. Farvel, gutter. Det er lige om på ryggen. Ja. Herr Conradsen. De skal høre fra mig, herr Conradsen. Slap af. Ja. Guds velsignelse til alle her. Gør det ondt, når jeg trykker her? Lidt. Nå, her? Lidt. Men jeg har det meget bedre nu. Ja, jeg tror godt, vi kan se tiden an til stuegang i morgen. Amen. Ja, undskyld Jensen. Det er ikke for at blande mig. Men jeg tror, herr Conradsen trænger til en lille opmuntring. Ja, bevares. Yndig våbet stumpstof. Herr Conradsen? En lille opmuntring til dem. Det er fra Arne Jensen. Er de gået? Ja, de skrev for 5 minutter siden. Vi skulle hilse og velsigne. Jeg kender det godt. Dejligt at få sig en mundfuld frisk luft, når man har været under jorden et stykke tid, ja. Tak, tak. Ingen årsag. Men et interessant besøg, de havde, herr Conradsen. Det var måske noget familie. Nej. Jeg ville være dem forbundet, hvis de ville undlade at misforstå mig. Men man vælger jo ikke selv sin familie, så... Nej, det har de nemlig ret i. Altså til en vis grad, selvfølgelig. Jeg mener, da jeg for eksempel giftede mig, der var vi jo kun 2. Altså naturligvis. Og så næste år blev vi 3, ikke? I dag er vi 6. Ja, til næste år vil jeg... Det ubeskriveligt pikante indblik i deres hjemmevaner kan vist kun interessere deres kone, Madsen. Men sig mig, er der noget i vejen? Nej. Han kom vel ikke for at konfirmere den præstedrengen. Individets ret til at vælge selv er et helligt princip for mig, herr Conradsen. Men hvis der er noget, der trykker dem, så... Dommeren mener, at der under tiden kan hjælpe og lette sin samvittighed og tilstå. Jeg mener, inden vi andre i problemerne. Med andre ord, mester, er de vanskeligheder, så spil ud. De er blandt fagfolk. Herr Conradsen. Undskyld, herr Conradsen. Der er en herre dernede, der insisterer på at ville tale med legationssekretæren. Han siger, det er meget vigtigt. Vigtigt? Ja, så. Mine damer. Herr Conradsen ser jeg. De kender mig? I høj grad, herr Conradsen, i høj grad. Ja, selvfølgelig ikke personligt, men der er jo visse steder, hvor de synes at være en kendt person. Hvis de forstår, hvad jeg mener. Det er jeg bange for, at jeg ikke gør. Jeg vil bede dem om at fatte dem i korthed. Jeg er i selskab, som de ser. Jeg har noget her, herr Conradsen, som måske kan interessere dem. Man kommer jo lidt omkring, herr Conradsen. Sådan i det små. Ser lidt her og der, som man siger. Og hvad har de så tænkt dem at stille op med det her? Stille op? Ingenting, herr Conradsen. Ingenting. Vil de da købe den? Nej, herr Conradsen. Nej. Den koster som kun 85 øre, hvis det er, at de er interesseret. Men, nej, det er for mig. Nej, det var kun 85 øre. Så passer pengene, som man siger.
Det er kun en lille avis, men den kommer som en alligevel i et rigtig pænt oplag. Jamen, hvad var der i den avis? Et yderst kompromitterende billede af mig, taget under mit ophold i ambassaden i Paris. Nå ja, hvad fanden? Et billede, som, hvis det kom offentligt frem herhjemme, kunne ødelægge min karriere. Men de brændte altså corpus delicti. Ja, jeg brændte avisen og tænkte ærligt talt ikke mere over det. Men jeg tog fejl. Tro mig, han havde købt aviser nok til en hel nations forbrug i flere år. I må ikke glemme, hr. Konradsen, at dette er de sidste eksemplarer. Restoplag, om jeg så må sige. Og de har jo en god stilling, hr. Konradsen. En lille erkendelighed, hr. Konradsen. Jeg tænkte måske, de selv ville have fornøjelsen. Og nu, herr pengeafpresser, nu kunne jeg tænke. Ja, vi er enige med, hr. Konradsen. Vi er enige. Jeg mener deres bænke. Det slog mig nemlig lige nu, at de måske også har kunnet interesse for klichéen. Klichéen? Den har jeg nemlig også. Herr Konradsen. Herr Konradsen. Ja, det er forfærdeligt med det unge menneske. Herr Konradsen. De skal jo blot skrive under på en kontrakt ved giftermål. Og kun ved giftermål med min datter Aurora vil K. Konradsen kunne erhverve sig et stykke kliché forestillende ham selv og anvendt i avisen Le Figaro. Hvis ikke, vil klichéen være frit at anvende efter undertegnedes eget ønske. De skrev sgu da ikke under på at gifte dem med den grimme knokkel. Det var netop lige det, jeg gjorde. Nej. I sandhed en speget sag. Særdeles delikat. Men øjet må dog stedse bestræbe sig for at fange den sølverne kant langs den truende sky. Herr Konradsen. Ja, med andre ord, løft fjedervingen, bror. Livet er ikke for de knækkede. Dommeren har sgu en løsning. Nej, så langt fra. Nej, jeg synes ikke, at jeg skimte nogen nærliggende løsning. Særdeles delikat. Særdeles. Har de her spist? Ja, tak. Ja, tak, frøken Nordstrøm. Det smagte dejligt. Var det slemt ikke at få noget at spise? Nej, jeg havde som ikke lyst alligevel. Så har de måske slet ikke blindtarmsbetændelse. Jo, det har jeg haft længe. Hvor har han godset? Godset? Der er en særlig terminologi, herr Konradsen. Arne Herluf Jensen er aldrig i tankerne tilbage til deres problem, og spørger dem nu, hvor avismanden har anbragt den fatale matrice. Ja, jeg kunne også selv lige at vide det. Nu ved jeg det. Jeg vidste jo straks, jeg så ham. Jeg kendte ham fra et sted før. Til sagen, Marker, til sagen. Ja, det var det sidste, jeg gjorde, før jeg blev indlagt. Jeg var sammen med ham i Velvingerne. Med hvem? Og hvilke Velvinger? Udtryk dem klart, Madsen. Ja, ham, den lille, der var her i dag, sammen med præsten. Han har en boks i vores bank. Jeg har selv låst klichéen inde. Den ligger i borgerbanken. Henrivende lille oplysning, Madsen. Så skal vi gøre assistent for natten. Herr Konradsen, de kan godt stå op. Ja tak, plejemor. Er der nogen, der vil have et bækken? Ja. Tak. Nu skal jeg pleje, mor.
Hvad fanden piver vi for? Her har vi en bror, som kun ligger og venter på at lide en skæbne, der er værre end døden. Her ligger vi og glår vand og keder os af helvede til. Lad os give ham en hånd. Vi henter sgu da bare varerne i banken. Så har de misforstået noget før. Jeg sagde, at den var sikret i en boks i Borgerbanken. Banken med landets laveste udlånsrente. Ja, til helvede med renten. Aldeles ikke. Tror de, at vi kan låne penge ud til folk, hvis de selv kunne gå lige ind og hente dem? Indbrud i Borgerbanken. Umuligt. En bank er en bank. Ja. Og lov er lov, Arne Herluf Jensen. Og der er en ganske bestemt strafudmåling for bankrøveri. Varierende efter røveriets karakter. Ja, men hvad er det for en lov, I bruger over for folk af Amtoffs model? Manden er forbryder. Skulle sidde og bure den de næste par år, hvis der er retfærdighed til. Men hvor er den? Sagen er, sådan som den foreligger oplyst, en smule kompliceret. Er de her færdige? Ja. Det var synd. Godnat. Og sov godt. Tak i lige måde. Sagen den er sgu ikke mere kompliceret end at Slamper den lever ganske ukompliceret uden for trammerne. God aften. God aften. Og undskyld. Godnat, herr dommer. Godnat. Så fjanter han rundt i sus og dus for al den kasse, han har klemt ud af konrejsen. Retfærdighed, hold da helt ferie. På et tidspunkt, hvor ganske almindelige små hederlige lovovertræd ikke kan brække benet, før hele styrken flytter uden for døren. Nej. Med mit kendskab til deres strafattest, så er det måske ikke helt uden grund. Jeg støtter nu alligevel Arne Jensens opfattelse. Der er jo ingen tvivl om, manden er kriminel. Og ganske uden øne. Og det kan da ikke være meningen, at Conradsen et helt liv igennem skal bøde for et øjebliks opstemthed i Paris. Det er jo tvivlsomt rigtigt, at den sag, vi her behandler, på mange måder er utraditionel. Men det, de her foreslår, er intet mindre end ulovlig selvtægt. Ja, der må findes en anden løsning. Og så er der jo lige det problem med at komme ind i banken. Sludermassen. De kender jo deres egen bank, ikke? Ja, selvfølgelig. I min egenskab af betroet bankfunktionær. Sig mig engang, dommer. Hvem er størst lovovertræder? Ham, der begår en forbrydelse, eller ham, der ganske vist uden at myndighederne forsøger at stoppe den for at hjælpe en sagesløs? Problemstillingen er nu ikke slet så enkel, Arne Herluf Jensen. Der er flere ting, der må jagtes. Flere sider af sagen. For eksempel den moralske side af sagen. Det er jo næsten en borgerpligt over for samfundet, vi taler om. Hvad er det her? Ved de, hvad det er, de foreslår mig? En mand indsat i et højt dommerembede. Et bankrøveri. Nej, mine herrer, nej. Jeg er ude med at godt sætte mig ind i herr Conradsens situation, og de skal vide, at jeg føler mig dybt for dem. Men nej, aldrig. Jeg kunne dog måske strække mig så vidt, at jeg under mit blod overvejede problemet endnu en gang, for om muligt at finde en bedre løsning. Mine herrer, jeg byder dem godnat. Ja, jeg tror også, at jeg... Ja, det har de sgu fortjent, Madsen. Dårlig samvittighed. André, sover de? Jeg tænker. Jeg tror sgu, jeg har fat i noget. Måske vi ved fælles hjælp kunne få dommeren til at lukke øjnene. De mener, så vil bankkasserer massen føle sig mere tryg. For ham må vi vel have med. Naturellement, André. Skål. Og så skal vi have rekvireret lidt nyttige oplysninger.
tror ikke, du trænger til en lille lur, hva'? Jeg laver kaffe nu. Vil I have en kop med? Dejligt. Mægtig, frøken Åstrøm. Stue 13 kalder. Tak. Undskyld, frøken Åstrøm, men de kunne vel ikke sende et telegram for mig? Jeg er frygtelig ked af det, men forstår de, jeg har glemt. Naturligvis, jeg vil da gerne, monsieur André. Send det lidt diskret, vil det? Naturligvis. Lad os så falde bagover for bysse lidt. Jeg har på fornemmeren, der bliver tryk på i morgen. Arbejde alle andre, det gør det sgu. Og det er til frøken Rosa Jørgensen. Snaregade 3K. Ja. Og der skal stå elskede 3B5. I nat kan du slet ikke være opmærksom nok på det mest interessante ved siden af korsetterne. Underskrevet André. Undskyld, underskrevet A. Ja, tak. Det er i orden, at der er lys i banken. Ja, der er håndværk på.
Nu skulle man være forbandet doven, hvis man ikke kan tage sig en lille en på øje. Der er noget om det. Tak, tak. Jeg tager brød med til kaffen i nat. Fint. Tak, tak. Lidt mere mælk. Nej, tak. Jo, tak. Jo. Kom. Tak skal de have. Nå, dommer Winther. Har de så behandlet Conradsens sag i løbet af natten? Ja, det har jeg. Men det har ikke været mig muligt at finde en forsvarlig løsning. Selvfølgelig synes jeg også, det er uforsvarligt at lade, om jeg så må sige, uretfærdigheden ske fyldest. Så jeg kunne måske under hensyn til sagens særlige karakter, og da der ikke foreligger berigelseshensigt, give tilsagn om en vis juridisk støtte. Tak, dommer Winther. Og jeg deltager selvfølgelig ikke direkte i en eventuel lovstridig aktion. Tag mere med i munden, Madsen. Vi kan næsten ikke høre, hvad de siger. Godmorgen. Godmorgen. Godmorgen, dommer. Godmorgen. Nå, smukke. Har vi sovet godt? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg er så udmærket. Men ærligt talt det her, jeg er dårlig til at underholde med dag. Man er måske travlt. Ja, faktisk. Tag et liv var at komme igen besøgstiden. Gider I? I går i vejen. Kommer ubelejligt. Er det ikke rigtigt, her dommer? Jo, jeg tror godt, vi kan klare os selv et øjeblik. Selvfølgelig, herr dommer. Naturligvis. Nå, Madsen har ordet. Jeg vil overhovedet ikke være med til det. Og de ved det. Det er jo fuldkommen sindssygt at bryde ind i min egen bank. Jeg vil ikke. Så Madsen, ikke de hektiske røde pletter på kinderne, vel? Vi har været spejder, ikke? Jeg kan da ikke indse, hvad det har med sagen at gøre. De gode daglige gerninger, Madsen. Dem, der klodser, når vi skal have vores løn. Der. Og vi ved jo også udmærket, at Madsen ikke hører til dem, der svigter, når det gælder om at redde et medmenneskes tilværelse. Aldrig. Han er ikke den tarvelige type. Conradsen, kan de ikke lige ringe byen 8418 Ulla op? Hils fra mig. Spørg, hvordan natten er gået, ikke? Men hold ørerne stive, for det går sgu stærkt, når det kommer. Byen 8418 Ulla. Ja. Han vil aldrig mere blive den glade, mundre, rare Madsen, som vi kender, hvis han resten af sit liv skal have Conradsens tragedie på sin samvittighed. Det vil pine og martre ham hver time på døgnet. Og Madsen er ikke nogen dårlig karakter. Jeg er vist på, at han vil opføre sig som et mandfolk, når det gælder. Og stå sammen med sine kammerater og kontubanaler, der også omfatter en dommer. Navnlig det sidste vil gøre et mægtigt indtryk, vil jeg tro. Jamen, jeg... Rolig, Madsen. Nu skal de bare ligge helt stille og lukke øjnene og fortælle os et par småtræk fra den interessante virksomhed, de arbejder i, ikke? Monsieur André, frem med tegnbog. Skitseblokken. Jeg kan forstå, at det i første omgang drejer sig om en grundplan. Ja. Jeg tror næsten, jeg har det hele. Er de nu sikre på? Helt sikker på? Hvem tror de er? At spørge mig, om jeg er sikker på noget. Skru en anden melodi på, lille ven. Nå ja, jeg spurgte jo bare. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja, det må være rigtigt. Der er 12 trin. Ja, all right. Det har vi fattet. Men hvad så, når vi kommer ned, Madsen? Øs nu op. Vi ligger ikke på livstid, vel? Så er der en dør. Jamen, hvor for helvede? Vi har en globus med. Altså, jeg vil overhovedet ikke være med mere, hvis de bliver ved med den tone. Elmer Madsen har retten på sin side. Han arbejder bonafide om at forhøre os elskværdigt.
All right. André, ved det. Kom nu, Madsen. Hvor har vi den dør? Vi er lige ved at få kontakt med Madsen. Allerførst skulle jeg give dem et kys på panden. Ja tak, det springer vi over altså til sagen. Landet ligger altså sådan, at der er en maler på natarbejde, og en af bankens folk passer på ham. Med meter tykke, armerede betonvægge. Og for endevæggen, modsat trappen, er boksene anbragt. Og midt mellem trappen og boksene er der et gitter af stål. Og gitterdøren er sikret med dobbeltlås. Og så er der også... Ja, Madsen. De finere detaljer overlader vi til smukke Arne. Det er hans afdeling. Madsen, er der ikke noget, de har glemt at fortælle os? Glemt? Er der ikke lidt med natteræs i banken i disse dage? Natteræs? Ikke det, jeg ved af. De må sgu følge lidt med, hvad der sker på deres arbejdsplads, Madsen. Der er malere. Det er ved at pikse bulen lidt op. Conradsen, tag lige og gentage det sidste for mig. Tak for i nat. Selv tak. Nu skulle man være forbandet doven, hvis man ikke gad tage en på øjet. Jeg tager brød med til kaffen i nat. Fint. André, lad mig lige se tegningen. Værsgo. Tak. Madsen. Den telefon, der står til venstre for indgangen. Kundetelefonen. Den har sit eget nummer, ikke? Ja. 34 60 70. Det vil sige, Madsen, at den går uden om omstillingsbordet, ikke? Ja, det tror jeg nok. Tror, Madsen. Tror! De skal vide! De tror, den går uden om omstillingsbordet. Ja, det gør den ganske givet. Madsen, døren til telefonboksen, hvad vej går den? Det er en svingdør. Fint. En svingdør. Ja. Yeah. Conradsen, den er i lod. Det ser ud til, at vi kan hjælpe dem. Må jeg gratulere? Monsieur André? Her. Jamen, jeg forstår slet ikke. Det skal de heller ikke. De skal bare gøre, som Arne siger til dem, og de er en fri mand i morgen. Jeg må sige, de arbejder hurtigt, Arne Herluf Jensen. Ja, ikke sandt, den dommer. Jeg er heller ikke statsansat. Jeg er freelance. Mit arbejde er min hobby. Skulle vi ikke hellere opgive det hele? Ja, jeg mener... Nej, det skal vi vel ikke. Kom nu, Madsen. Vi skal have kælderetagen færdig. Conradsen, jeg er ked af ulejligheden igen, men kan I ikke lige tage og ringe til Rosa? Det er samme nummer som sidst. Byen 8418 Ulla. Men Conradsen, rolig, stille og roligt. Vores to venner ude på gangen bryder sig ikke om for meget en aktivitet. Undskyld, jeg blander mig. Jeg har altid syntes, at Dam var et meget spændende spil. Undskyld. Godmorgen, plejemor. Hvordan går det så hos dem? Tak, helt udmærket, herr overlæge. Nå, men det var da godt. Godmorgen, de her. Godmorgen, overlæge. Godmorgen. Ja, Dam er jo et fascinerende spil. Skærper ens kombinationsevne. Godmorgen, de her. Så er der stuegang. Hvor har Conradsen? I gården. Organiser lugtfrit på tid. Cirka 4 rummeter. Præcis besøg. Transistor. Gaver. Mindste snakketøj. Fordelt til 5, som mor lavede dem. Jeg må gå nu. Er de sikre på, at de har det hele? Jeg må ikke. Undskyld. Undskyld. Det går godt. Der er stuegang. Herr Conradsen, vær nu sød. Kom nu. Hør, lille de. Hvordan er det, de flår i vores patienter? Tror de ikke hellere, at de skulle have mig om det? Jeg skulle hilse at sige forstået.
Nå, men her har vi jo lidt i vente. Skal vi se, om den er moden? Tak, Lildi. Vi har smerter her, ikke? Ja, det gør lidt ondt, når de trykker. Au! Ja. Temperatur pleje, mor. 37,7 i aftes og 37,8 nu til morgen. Og det lyder jo godt. Så får vi nok snart fornøjelse af dem på operationsbordet. Ellers noget at bemærke? Lidt urolig søvn. Vi forstår det. Sådan som de unge sygeplejersker hiver i herr Conradsen. Undskyld. Ja, monsieur André, vi har jo nu fulgt nålens vandring et stykke tid. Og der er vel nok ikke andet for, at vi selv må hente den ud. Dejligt kompliceret tilfælde. Jeg kunne faktisk godt tage den i eftermiddag. Måtte det vente til i morgen? Ja, det måtte det vel gerne. Så er der også længere tid til ikke at blive nervøs i. Men så vil de også love mig i morgen at give rollen som den tapre skrædder. Man kan vist sige, at det er et held for Madsen, han ikke er blevet cykelrytter. Tja, der er ingen tvivl. Han må brændes. Brændes? Naturligvis lider de meget, Madsen. Ja. Ja, Madsen. En dag vil de forlade os glad og småfjertende. Godmorgen, dommerven. Godmorgen, Orle. Jeg har her vist ikke noget at bemærke, hvad? Vi kan godt udskrive dem. Skal vi sige i morgen? Ja, tak. Og tak for denne gang. Det er mig, der takker. Dejlig operation. Det sidder fast på kroppen endnu. Jeg kan udmærket selv vurdere sygdomsbilledet. Det er meget alvorligt. Det vil tage lang tid, Jensen. Lang tid. Så skal jeg måske oven i købet selv hjælpe dem med at trække løvsaven. De skal ikke spøge med deres helbred, Jensen. Vi kan kun håbe, at tilfældet her, at det ikke er for livstid. Godmorgen. Det er sådan noget, der giver folk stress. Slagter. Hvis han kunne komme til det, så skar han os sgu alle sammen i små stykker. Nå, Madsen. Glem slagterens glående jern og vend deres bagstræveriske tanker mod et sikkert og trygt sted. Fortæl os alt om boksrummet. Ja, som de selv kan se på tegningen, så er det jo særdeles godt befæstet. Som bokse som regel er. Med metertykke armerede betonvægge, stålgitter og dobbeltlås. Deres grimme, fortrøstningsfulde grimasser, som sikkert skal forestille smil af dårlig anbragt, Madsen. Spyt ud. Ja, alarmen. Ja, der er ikke åndslev. Selvfølgelig er der et alarmsystem. Som er så fint mærkende, at bare man puster. Eller bedre, bare man ser på gitteret, så dængelingeling, så ringer juleklokkerne. Nej. Nej, ikke i banken, det ved jeg sgu da godt. Der sker ikke noget, der er tyst som graven. Men på nærmeste politistation, ikke Madsen? Jo, men... Men hvad? Men ingenting, Madsen. Slet ingenting. Er der noget nyt i sagen? Ja, systuen har lovet det færdigt i dag, så der skulle da være en chance. Prøv at se ind lige efter besøgstiden. Det er spændende. Det forekommer mig, monsieur André, at de påtager dem lige så vanskelige opgaver som Arne Herluf Jensen. Sammenligningen er ikke kedelig, dommer Vinter. Og det er en fryd at se tingene på rette plads. Og nu, Arne Herluf Jensen, hvor vi på forunderlig vis befinder os i det allerhelligste. Hvad så? Nå, hvilke overstigelige vanskeligheder har vi så fundet på, Madsen? Boksen. Jeg kan jo ikke huske nummeret på boksen. Hvorfor har de ikke sagt det noget før? Skønne spildte kræfter. Madsen, vil de godt spekulere som vanvittige? Vær rolig, Conradsen. Det er samtidig fantastisk, hvad et skarpsindigt forhør kan udrette. 3. grads, ja. Det ville være kærkommen for mig med lidt beskæftigelse. Det er jo en morsom lille opgave med tal og erindringer.
Må jeg få lov? Min erfaring siger mig, at sagen kunne ikke komme i bedre hænder. Mange tak. Det vil blive forbavset, Madsen. Dommer Winther er en meget skarp hjerne. Tak, Arne Jensen. I lige måde. Alt for mange blomster, herr dommer. Jeg kan forstå, at boksene er nummereret, herr Madsen. Ja. Erindrer de antallet? Ja, 130. Herr Madsen, kender de, eller kan de forestille dem den enkelte boks dimensioner? Jeg vil tro, sådan cirka sådan, og så... Det er et fabrikat fra Kræfter Jensen. Det vil sige, at boksen er 15 gange 40 i udvendig mål og ligger klods til hinanden i panelet. Værsgo. Nå, smagte maden godt? Udmærket. Ja, det er godt. Ja, tak. Tak. Herr dommer, skal jeg slå deres hovedgær ned? Ja, tak. Jeg vil gerne blive lidt op. Se nu at få lidt hvile. Om en lille time er der besøgstid. Conradsen, det kunne jo tænke sig, at Kirkeministeriet dukker op i dag igen, ikke? Der er jo siesta på fabrikken i besøgstiden, ikke? Hvad med at organisere en portøruniform, som passer den? Vil det sige, at jeg skal ud og... Ja, det skal de. Jeg kan jo ikke så godt. Bare roligt, Arne er hos dem hele tiden. Se nu at få lidt hvile, ikke? Jeg skal nok vække dem i god tid. Herr Madsen? Herr Madsen? Madsen? Vågn op! Herr Madsen? Undskyld, herr Madsen, men det er en vigtig situation, vi befinder os i, så de... Jo, vist væk et øjeblik. Se, herr Madsen, jeg har tegnet bokspanelet ned her. Og som det fremgår af målene, så er den altså 1,95 høj og 4 meter bred. Jamen, det tror jeg stemmer meget fint der. Jeg ved da, jeg kan lige nå op til den øverste, og så er der altså en boksafstand fra gulvet til det nederste. Nå, det er der. Erindrer de nummereringen? Ja, det gør jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, vel, så er der altså et her, 11 der, 21, 31, 41, 51, 61, 71, 81, 91. Vi skal nok finde løsningen. Vi skal nok finde den. Sig mig, herr Madsen, da de stak nøglen ind i herr Amtofts boks, kan de så huske, om de måtte bøje dem eller strække dem? Nej, det kan jeg ikke, nej. Men nu de spørger, det forekommer mig, at det var sådan ret naturligt for mig. Hvor høj er de, herr Madsen? Jeg er 179 med sko. 179, det er her. Så kommer armen her. Nå, ja. Der. Ja. Eller måske der. Så skal det være mig. Det ligner ikke. Nej, men det giver en mulighed for en boks i 40'erne eller 50'erne. Jeg kan godt se det, men jeg kan altså ikke huske det. Jeg kan huske en pudsig lille ting. Amtoft, han er en lille mand, ikke? Det lyder komisk. Han var nødt til at stå på tæer for at kigge ind i boksen. Fint, Madsen. Så holder vi en lille pause. Madsen, de slipper ikke uden for gitteret, før vi har nummeret. Stol trygt på det. Så er det nu. Ja. Ja, så er det lige straks besøgstid. Og frøken, kunne det ikke være rart at låne med et målebånd? Naturligvis, herr dommer. Nå, skal man nu overgrænses igen? Rolig, børn, rolig. Det er dødssyge mennesker, der ligger her på gangen. Dagfar! Goddag, gutter. Dag, gutter. Far, hvad bruger du den her til? Vil du øjeblikkeligt sætte den der på plads? Ja. Hvordan har du nu, gutter? Hvordan går det? Jeg skal brændes, mor. Det må sørme ikke være. Skal han have alle 5? En til hver af gutterne. Gave fra smukke Arnes Rosa. Og hvad med den? Tager smaskelyden, når der skal være gået på gildet. Så kunne man måske komme videre, inden besøgstid er forbi. Dags i stuen. Goddag. Goddag. Dags, elskede.
Goddag, goddag. Wow. Nej. Monsieur André, er det efterårets mode? Jeg synes, jobben. Pragtfuld, altså nej, putter sådan ikke må jeg. Der er længe til jul. Det er ikke skønt. Værsgo, herr dommer. Mange tak. Spændende kreationer. Synes det, fru dommer? Ja, det er godt, det er stort. Lad mig lige se tegningen til den der, hva'? Ja, det er den, jeg har, ja. Så Peder er der ikke også noget. Der er spioner på gang. Du må ellers dele varen om, ikke? Så skynd dig lidt. Du skal i banken, inden de lukker. Hør her, dreng. Jeg kan med til jer alle sammen. Præcis som mor lavede dem. Tak, det er alt for galt. Nej, det er til din far. Vi andre kan spise kære hver dag, ikke? Jamen, var det pænt af den. Ja, Frøken Rosa, det var meget skværdigt. Han døde ham, den unge mand, der lå derovre. Hvad? Nej. Tværtimod, du desværre. Hvad mener du? Nå, ikke noget. Er der mere, de her har lyst til at se efter i sømmene? Så Arne Basse, så er vi fred. Kom lige, mor. Vi går lige en tur ud på gangen. Jamen, undskyld. Er der ingen, der ved, hvor herr Conradsen er henne? Herr Conradsen er på operationsbordet i øjeblikket. Operationsbordet? Ja. Er det noget, som varer længe? Herr Conradsen skal have fjernet sin blindtarm, så det tager jo lidt tid. Ja, så tror jeg ikke, at min tid slår til længere her. Nej. Men så er der vel ikke andet for. Vil de hilse ham og sige, at vi kommer igen i morgen? De skal være meget velkommen i morgen. Jamen, lille far, du forkøler dig jo. Drenge, vi opgår kører tilbage. Sodoma og Gomorra. Telefonen er lige indenfor til venstre, ikke? Men sørg for, at du er den sidste kunde. Det er meget vigtigt med tiden. Den skal puse 0:30 præcis. Kom lidt nærmere. Kom. Vi skal lave en speciel vinduesudstilling. Det er en lille spøj, jeg har fået. Senest 0:15 mellem skadestuen og udkørslen. Du må finde et godt sted, ikke? Sørg for at have al grej med. Du vil, jeg hader arbejde med amatører. Jeg er her jo, ikke? Kontakt hele tiden. Men skynd dig nu, ellers når du ikke banken. Du er sikker på, at du ved, hvad du gør? Ja, må ikke. Rosa. Du er fars egen lille perlehøne. Livet er slut dejligt. Men vær nu søde, piger. Ikke kom for sent. Jamen, monsieur André, midt om natten. Ja, netop. Så er besøgstid forbi. Mange tak for lån. Hele størrelsen var 1,64. Fino. Ja, så når han jo ikke langt. De lille stakkel, efter sådan en omgang, gider man ikke engang at køre den. Altså, hvis det havde været futter, så havde jeg klaget det her. Kom så, bedstefar, kom så. Ja. Det er i orden. Uniform, kasket og det hele. Monsieur André, jeg så, der kom en pakke af... Til plejemor med ønsket om en lykkelig fremtid. Monsieur André. Mine herrer, vi har travlt. Slå tænderne i Rosas bag. Føj for den lille. Jeg kan da godt lide det. Det er ikke et ur, monsieur André. Det er en lille fint mærkende mikrofon. Jeg sidder og spekulerer på, om det ikke er helt uforsvarligt at lade så mange mennesker løbe så stor en risiko for min skyld. Skal vi ikke hellere aflyse? Ren jernbetændelse, hvis nogen spørger mig. Tal lige os om sagerne sammen, Conradsen. Der er ikke noget, der glipper, når smukke Arne har en finger med i spillet. Og jeg står inde for, at hele ånden følger med denne gang. Ja, jeg foretrækker at gemme appetitten til vores festlige aftensmåltid. Jeg er nu kommet så langt i mine beregninger. Efter Gamtofts øjenhøjde, stående på tæer,
at vores boks må befinde sig i 30'erne. Det siger dem ikke noget, hr. Madsen. Rosa vil elske dem, Madsen. Der er sgu aldrig før nogen, der kunne lide hendes mad. Må jeg få lov at låne grundplanen over kælderetagen? Nu skal jeg. Jeg mener, at det var sådan nogenlunde midt i panelet. Midt i panelet, javel. Så, mange tak. Altså 33, 34, 35, eller 37. Det var lige nummer. Fint, Madsen. Ja. Altså 34 eller 36. Desværre, vi har lukket. De, da de gik gennem gitterdøren og ind i rummet, om de så gik lige ind eller trak til højre eller venstre? Jeg er sikker på, at jeg gik lige imod panelet. Fint, Madsen. Nu er vi lige straks med målet. Fortæl mig så, boksens lås, sidder den i højre eller venstre side? I højre. Tak, tak. Det mangler bare. Hr. Madsen, er de kajterne? Nej. Bankkasserer Elmer Madsen, dommen er faldet og lyder boks nummer 36. Havde det været nummer 34, havde de måtte gå en del til venstre i rummet. Ja, må jeg have lov at overrække dem bevismaterialet? Min absolutte anerkendelse, dommerventer. Det er nydeligt. Madsen, de er fældet på et indicium. Det skal nok være rigtigt, når I siger det. Jamen, hr. Madsen, de har jo slet ikke rørt maden. Må jeg ikke nok bede om et glas vand og noget opkvikkende? Opkvikkende? Ja. De kan få en sovepille. Og nej, så bare et glas vand. Lidt frisk vand? Nej. Ellers tak, Rostrøm. Nu kommer jeg, hr. Madsen. Tror de alligevel ikke, jeg kan få noget, der kvikker op? Jeg er underlig i maven. Men de ser jo også helt blege ud. Har de spist noget? Nå, bare lidt kage. Kan de vente et øjeblik, så kommer stuegangen? Ja. Hr. Madsen klager over smerter i maven, så hvis overlægen lige vil. Vi har smerter, Madsen. Det har vi, ja. Ser vi blå prikker for øjnene, når vi gør sådan? Vi ser flere hundrede prikker. Har vi spist noget særligt? Og vi har taget for os med god appetit. Alt forskelligt. Har vi bekymringer, Madsen? Det kan overlægen stole på, vi har. Masser. Så er det nok derfor, vi har sådan lidt nervøs mave. Det vi trænger til er noget smertestillende. Nej, hvad er nu det, Madsen? Det gør så ondt i vores mave. Vi føler os pludselig søsyge. Vi har en mor, der samtidig har det sådan. Nå, Madsen, vi er bare lidt ude af flippen. Nu får vi en pille, og det skal nok hjælpe. Det er vel ikke første gang, vi har en smule mavepine. Og vi er også bange for at blive brændt. Jamen, det gør skam også ondt. Hr. Madsen, jeg kommer med lidt til dem. Jo, men ellers er der vel ikke mere. Godnat. Så godt. Ja, godnat. Nå, hør så godt efter. Klokken 00 dut iklædes herr Conradsen.
Klokken 0:05 overtales byretsdommer Winter til at bevæge sig ud til telefonen nede i gangen og dreje. Jeg har i morges, Arne Herluf Jensen, gjort dem opmærksom på, at jeg ikke direkte... dreje 34 60 70. De skal være sikre på, at forbindelsen går igennem. De behøver ikke at sige noget. Vi har alle den samme opfattelse af herr Conradsens situation, herr byretsdommer. Der er jo ikke nogen, der hjælper ham for vindings skyld, vel? Det er den eneste, der er oppegående for uden Conradsen. 34 60 70. Det er telefonen i Borgerbankens kundeboks, ikke sandt? Her skal de se, herr Madsen. Det skal nok hjælpe. Tak. Og det nøjagtige tidspunkt for denne opringning? 0:30 præcis. Ja, den formening, at de alligevel ville have fundet på en udvej, Arne Herluf Jensen. Jeg vil tro det, herr dommer. Altså, 00 iklædes Conradsen. 0:20 forlader de os og møder Rosa mellem skadestuen og udkørslen 0:25. Her overtager hun ledelsen. 0:30, og det skal være præcist, ringer byretsdommer Winter nummeret 34 60 70 op, og operation knæk og bræk er begyndt. Nogle spørgsmål? Nå, så er sagen jo helt i Winkelmann og kompagni. Rem acutetigisti. Ja. Hvad? Ja, det er latin, og kan folkeligt udlægges som byde spids på den. Nå ja, jeg tror sgu, de var ved at blive syg igen. Foreløbig tak. Jeg kommer rundt og siger tak til hver enkelt. Nu slapper vi af. Der er 150 minutter til at tænke på noget andet. Ja. Du er med, Slagdam. Nej, vi må nok hellere sige godnat først. Godnat, dommer Winter. Godnat, godnat. Hvis maven skulle gøre vrøvl i løbet af natten. Tak. De må være søde at lukke for radioen. Bevares. Jeg sidder lige udenfor, hvis der skulle være noget. Godnat. Der er noget, jeg har glemt at fortælle dem, smukke. Jeg har arrangeret en speciel udstilling i mit vindue i nat. Dejlige, levende piger i lidt, men godt. Jeg tænkte, det måske kunne holde opmærksomheden fangen hos eventuelle uvedkommende. Fint, André. Det kalder jeg teamwork. Og sikkert et team. Du skulle komme i fint selskab, Arne Herluf Jensen. Der er klasse på drengen. Hvordan skal jeg nogensinde kunne takke jer? Tænk, hvis det nu ikke lykkes. Du spiller bedre om natten, hva'?
Slap af, Conradsen. Det er premiere-nervøsitet. Det går over, når vi først er kommet i gang. Easy. Dommer Vinter, vi må hellere tjekke tvebakkerne nu. Den er nu 23, 29, 30. Har de det? Ja, vel næsten. Ja. Mangler 10 sekunder i 23, 30. 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu. Passer. Hvordan går det, Conradsen? Ja, måske lidt bedre. Godt. Bare slap af. Har de uniform parat? Ja. Du lærer det aldrig. Du har der egentlig nu. Ja, mine herrer. Så er vi der. Au! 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 Jamen, gud, Conrad, de er jo rigtig syge. Au! Blindtarmen. Læg helt roligt, Conrad. Jeg henter den vagt her. Portøruniformen, hurtigt! H2 stue 13 har brug for dem med det samme. Er der noget galt? Det har Conradsens blindtarm. Rolig, Conrad. Au! Læg helt stille. God aften. Nå, det er Conradsen. Au! Au! Frø Måstrøm, vil de kalde en portør? Vi opererer med det samme. Prøv nu at slappe af her, Conrad. Det er portør til H2 stue 13. Han er på vej. Tak. Vil de blive hos patienten, til han kommer? Ja. Det er en blindtarm. Det skulle helst gå lidt hurtigt. De herrer må prøve at få lidt søvn. Godnat. Og så nu. Nå, herre bevar, så lige netop nu. Så Arne Jensen, man opnår intet ved ilterhed. Ja, det var en skam. Så absolut. Jeg kunne godt have ondt det unge menneske en bedre skæbne. Så. Det har jo karakter af desperation, det her. Har det det, dommer Vinter? Et bindekald, mand. En mand i min position. Dommer Vinter. Jeg ville meget gerne, men de er den eneste af os, der er mobil. De må bringe dette offer for sagen. Aldrig. Hørt? Ikke på vilkår. Ikke i drømme. Hov. Ja, så er der lige straks serveret. Hvor er det sødt af dig. Endelig radioen, altså for lykke.
nogen, der kaldte? 0. Tysk som graven. Tilsyneladende er herinde. Gå roligt og naturligt. Husk de portører. Deres venner Arne Jensen hygger sig i kontoret med frøken Åstrøm og kaffe. Videre, dommer, videre. De skal møde Rosa om 3 minutter. Jeg er skrevet, om jeg må have lov at udtrykke mig sådan. Guttermand, det er dommer. Madsen, de må hellere se på gang i slæverne. De er jo ikke lige frem til de hurtigste for øjeblikket. Ja, de låner mit ur. Begynder at dreje 7 sekunder før 0:30, ikke? Præcis. Rosa. Frøken Rosa. Er det dem? Beklageligvis, ja. Hvad er meningen? Kun den bedste, frøken Rosa, kun den bedste. Hvis de venligst vil undlade at knuse knogler i min overarm. Tak. De vil da ikke fortælle mig, at de... Hvor Conradsen? Ja, Conradsen fik et anfald af stærke smerter i blindtarmsregionen. Derfor måtte han have kniven. Mors arm. Nu sidder vi der med rumpetten ud af strået af den. Du er alt for barmen. Han må jo have feberen op mod de 300-400 stykker. Dommer Vinter. Ja? Bed den oplæste møghakker om at holde sin kæft. Hvad siger han? Hvad siger han? Jamen, Madsen, de kunne da kalde. Nej tak, jeg kan godt klare mig selv. Jeg skal bare ringe hjem. Der er noget, jeg har glemt. Jamen, kan I ikke ringe for dem? Nej tak, jeg kan udmærket klare mig selv. Jeg går bare ind og hygge dem. Jeg vil helst selv ordne det. Jeg vil helst selv. Hvem var det? Det var bankkassier Elmer Madsen fra stue 13. Urolig stue, den var. Godt for os, at Jensen ligger fast. De kigger på den, Rosa. Kan de ikke lide mit antræk? De er som skåret ud af filmen Mænd i hvidt. Og spidser lige ørelapperne. Om nøjagtigt... Det lyder spændende. 1,5 minut har vi en aftale med en ambulance. Stop så den småpluderen. Og hold jer klar. Operation Knæk og Bræk Erløb af stablen. Her hørespil. Jeg laver noget frisk kaffe. Brætfuldt. Fem, 6, 7, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tag den nye hold. Ja. Hallo? Hallo? Det er Borgerbanken. Hallo? Er der nogen? Er der nogen? Hvem var det? Hold! Hold! Ja, det er Borgerbanken. En ambulance. Ja, Madsen, lykkedes det? Ja, præcist. Så venter vi bare på et lille babu. Spændende, hva'? Hvad er der i vejen? Hej, de der. John, hvad sker der? Fald nu ikke
timer, Basse, mand. De bysser sødt et par timer, og så er de jo okay igen. Hvad mener de? Dygtig pige. Baba har. Så afgjort, så afgjort. Charmerende lille kvinde. I skulle se hende. Muftig, let og elegant. Stor, stærk mand ind bag buskasset. Giv nu et nap med. De var jeg skulle til sådan et par små slumrende drenge. Det er meget realistisk, ikke? Meget. Så, af med hans uniform. Kom nu, kom nu. Nej, frøken Rosa. Jeg har ikke taget bænklærerne. Men de er svært til at vende dem om. Hvad? Han er meget pæn. Rosa, skal vi så se at komme videre? Og så uniformen uden på portøren. Forstået. Så er alle der. En for sammen. Er politiet kommet? Ja, en patruljevogn. Og husk så, ingen fingeraftryk. I var længe om at komme. Ja, vi har ellers kørt stærkt nok. Jeg ved ikke, hvad der er i vejen. Han faldt bare om. Lad os få ham op på gården. Jeg var inde ved siden af Jeg tror ikke, det er noget særligt. Lidt med pumpeværket. Han dukker nok frem af tågen om et øjeblik. Han kommer nu. Velkommen. Hvordan går det? Jo, det... Tak. Jeg tror, det går bedre nu. Det er politiet. Er der noget galt her? Nej, det var bare det, at jeg pludselig blev så svimmel. Jeg var ved at... De har haft et mindre hjerteanfald. Nu skal de bare blive liggende og hvile dem lidt. Ja, tak. Jeg har også noget svimmel endnu. Lad mig bare ligge lidt endnu. Er de ellers all right? Ja, jeg tror nok, det går bedre nu. Det er sikkert i orden om lidt. Okay. Ja, det er helt i orden, betjent. Ja, så kører vi. Godnat. Godnat, godnat. Han skal bare have lov at hvile sig lidt. Ja, naturligvis. Vil I have en kop kaffe? Ja, det ville uden tvivl være en god idé. Så varmer jeg kan så længe. Nu er de alene med bankmanden. Ja, indtil nu er den vant til det. Men hvordan tror du, de klarer alarmen? Kan man da det? Nej. Før eller siden lavede det altid en fadæs. Spørg Arne Jensen. Han er specialist. Stil så ind på chefen og spørg, om vi skal tilbringe hele vores ungdom her. Jeg spørger venligst om, hvad vi videre skal foretage os. Han er en god, den gamle. Fik slaget. Sæt alarmen i gang. Nej! Jamen... Jeg gentager. Sæt alarmen i gang. Han er morsom. Hørte du, hvad jeg sagde? Du er morsom. Splindrende, sindssyg, morsom. Vi kan ikke kråle os frem for strisser et sekund efter. Er det forstået? Ja, så er der kaffe. Og meget elskværdigt. Tak. Hvad går det? Han har mad til nu. Vær så helt normalt. Han bare
Ja, så er der serveret. Fem mand til vagthavende. Bankalarm i Borgerbanken. Det er O.B. Jørgensen. Send P21 til bankalarm i Borgerbanken. Forstået. Vi er på vej. Hvad er der sket? Det er alarm fra banken. Herfra? Nej. Han skal have lidt fred og ro. I vækker jo hele huset. Sig, det var en fejltagelse. Undskyld det mange gange. Gør den trygge. Få dem ud. Ja, det går mig ondt, hvis det er mig, der er årsag til al denne virak. Men jeg kom vist nok til at røre ved en knap i gulvet. Jeg tror nok, jeg kom til at træde på den. Kom til at træde på den. Send at gå, hvad, Andresen? Er I klar over, at jeg satte hele stationen på den anden ende? Au, hvad er det frække? Nu er alarmen ude. 1448. Ja, det er Svendsen fra P21. Det var en fejlalarm. Ja, fejl. Ja, jeg ringer dem op nu. Undskyld. Jeg beklager. Vagtselskabet? Ja, det er fra station 17. Alarmen i Borgerbanken er ude i øjeblikket. Jeg sender mand hen og sætter den op igen. Ja? Ja, tak. Godnat. Prøv nu at være lidt stille. Bare en lille smule ro, så slipper han på hospitalet. Hans puls og åndedræt er helt normalt nu. Han sover bare. Dygtig pige. Fars pige på hjemmebane. Hvis der er nogen, der trykker på flere knapper i aften, så sørger vi for, at vedkommende kommer et sted hen, hvor man absolut ikke kan trykke på noget i utide. Godnat. Så har I maksimum 20 minutter til at hente varerne i. Kom i gang. Ja, hvad med bankmanden? Rosa. Vil de trykke, Rosa? Med største fornøjelse. Nå, skal vi så se at få den? Hold da helt kæft. Kom så, videre. Han må ikke ligge der og flyde. Nu må det også være slut med den slags, ellers tager jeg hjem. Tænk virkelig. Sådan, Fibi. Det er langt over sengetid. Han skal på. Og se så på de fingeraftryk af kopperne. Fart over feltet. Det kan ikke gå hurtigt nok. Hvor jeg? Så er det godt, prins Charming. Vi skulle ikke til opfald. Hvad åbner vi træmmerne med? Skærebrænder. Skærebrænder. Tag dem på. Gå i krig, bror. Trammerne over og under låsen. Ikke meget tid til. Sig til Rosa, hun skal gøre bord og sprængstof klar. Det ender galt, det her. Det ender galt. Måtte jeg bede dem tilberede bord og sprængstof? 4 mm og 3 gram marcipan. 4 mm og 3 gram marcipan. Hvor langt er det nu? Gennem første træmme. Tiden. Der er gået 5 minutter.
så? Fint, Rosa. Jeg tror, nummer 2 træm er ved at være igennem. Så er jeg igennem. Fint. Tiden? 7,5 minut. Man sidder lige frem og ønsker, at de når det. Der er noget om det. Rosa, se efter, om der er roligt ovenpå. Tag bankmandens nøgler og sæt den i døren. Smart, hva'? Det kan forsinke vagtmanden, hvis han skulle komme for tidligt. Ikke de snart har fået ham på benene. Jeg prøver at kigge derover. Igennem! Godt. Hammer og kridt. Hammer og kridt. Tiden? 12,5 minut. Helt så sig det er boks 36. Ufatteligt. Bank med små slag. Fra boksens kant vandret mod nøglehullet. Ja, lidt tilbage. Smart. Her. Mærke. Og så lodret. Over mærket. Opfra og ned. Stop. Lidt tilbage. Her. Samme mærke. Nemlig. Bord klar. Bord klar. Tiden? 14 minutter. Hvis de bruger high speed, har de en chance. Snart 16 minutter. Kom nu, kom nu. Giv den et tryk, begge to. Hvor lang tid har vi? 3 minutter. Og 1 til sprængningen. Dag med jer. Dag. Dag. Er der noget, der trækker os, André? Ja, må ikke. Jeg kommer tit. Nu kommer det. Tiden? 19. Ja, det er jo egentlig forbudt. Så er vi klar. Vi har cirka 45 sekunder. Kom nu. Og jeg? Dæk ansigtet. Hvor galant. Det kalder jeg knald. Og en Rosa. Jeg tror, den er, hvis jeg må udtrykke mig således. Det er Winkelmann og kompagni.
skibsmanden. Af med handskerne. Rolig. Slap af. Kom til at give nap af borgen. Dags, giv ham lige et nap med borgen. Vil du? Selvfølgelig. Ja, videre selvskværdigt, tak. Hvad er der ringe med ham? Hjertet, min ven. Hjertet. Nå, I tager ham med alligevel, hva'? Ja, jeg tror, vi går klogt i det. Hvad sagde Arne? Skål! Skål, Madsen! Giv dem forbindelsen, så de kan tage del i vores glæde. Bravo! Bravo! Ja, det er rigtigt, Madsen. Det glæder mig usigeligt at høre deres glade, ærlige latter. Jeg glæder mig meget til at være hjemme igen. Rem aku tetigisti. Hvilket folkelig kan udlægge som noget i retning af bedspids på den. Du skal ikke gå nar. Du har en masse at lære. Det har været vidunderligt at tilbringe natten sammen med en gentleman. Herr Conradsen har det godt. Det gik fint. Conradsen, vi har nyheder. Conradsen! Han sover. Der er nogen, der har haft det rart. Madsen, lad nu være at tage det på den måde. Det har sgu klaret det glimrende. Jeg plejer ikke at rose mine folk. Det gør jeg ikke, men jeg må sige, der har været mange kikser mellem det, de har lavet. Det har der. Hallo, boss. Operation Knæk og Bræk er slut. Jeg befinder mig nu inden for murene. Det var meget godt, synes du ikke? Nu afgjort det. Er det færdigt? Ja, Hvordan endte det? inden for muren selvfølgelig. Ja, forbrydelse betaler sig aldrig. Stol på det. God aften, dear. God aften, dommer Vinter. Flink mand, den dommer. Ja, og godt selskab fra Arne Jensen. Og du skal være slag dam. Ja, nu mylder de frem i bunter. Lad os så se, dommervind. En bagatel tålmod, mine herrer. Alt er klaret på betryggende vis. Jeg har den eftertragtede genstand her. Nå, jeg ser, at herr Conradsen er vendt tilbage. Forhåbentlig efter en vel overstået operation. Ja, men han sover endnu. Ja. Og nu, min gode Jensen, vil de vist sætte pris på selv at foretage afsløringen. Ja. Nej. Silkepapir. Man skulle knejs med tro, til hans egen grimme knokle af en datter, han havde pakket ind. Halløjsa. Ja, der her vi faktisk have ventet lidt ungpigejubel. Hvad med en lille fnismassen? Ja, dokumentet. Hvad? Nå, brevet. Ægteskabskontrakt underskrevet K. Conradsen. Herlig flamme. Hvad med billedet? Ja, skal vi ikke se, hvad det hele drejer sig om? Hva? Ja, gud skal vi så. Ja, det er svært at se. Det er noget med nogle betjente, selvfølgelig. André, kan de se, hvad det er? Er han vågen? Vist ikke helt. Konrad?
Monsieur André? Undskyld, frøken Åstrøm. Det var sådan et pludseligt lystigt indfald. Charlotte! Conrad? Nej.